Godmorgen alle sammen. Ej, det er det vel ikke for mange, men det er jo sommertid nu, og vi er gået ind i en ny tid med masser af gode energier, i hvert fald fra moder jord af kommer der en masse god natur frem, en masse smukke ting, man kan sige, jorden viser os, og kærlighed og så videre. Så det er jo det vigtige. Og jeg kan ikke lade være med at tænke på sådan sidst, så fortælle lidt om værdier. De værdier, vi mennesker måske nok skal til at kigge lidt tættere på, at finde sammen og være lidt mere over for hinanden, i stedet for at gå og dømme hinanden og sætte en masse ting på spidsen, men så lad det være tingene, som det er. Når jeg taler om værdier, så mener jeg de her sociale sider også. Det her med at måske lige komme naboen ved, og måske lige give en hånd med, hvor det er nødvendigt, uden at man selvfølgelig behøver at sælge sig selv, eller producere sig selv på forskellige måder. Men også ugen her er jo en uge med en masse energier. Det vil være ligesom noget lignende i sidste uge, ikke så slemt, men der vil alligevel være sådan noget bølger på vandet, der vil ske noget. Og da jeg sådan sidder her til morgen og kigger lidt på, hvordan ugen vil blive, så tog jeg sådan en svane, der svømmer rundt ude på havet. Og der var nogle bølger i starten af ugen, og svanen står også for kærlighed, den står også for frihed. Og den står for den der glæde, den smukke, hvide energi, den farve, den har. Så det er en stærk energi, der vil ligge i ugen, også åndeligt set, fordi det er der, hvor vi henter ting ned, kan man sige. Hvis man kan sige, at der også bor det inde i os. Det må man så selv bestemme, hvordan man kigger på det. Men det her med at kigge lidt på, at kærligheden og værdierne i forhold til vores medmennesker er vigtigt. Og det kommer ugen til at virkelig at handle om, og det vil sige, der er måske nogen, vi ikke har snakket med længe, eller ikke lige har glemt at ringe op, eller måske sende en sms, eller bare en mail og sige, hej, hvordan går det, og sådan noget. Det er lang tid. Og det gælder også aftaler og sådan noget, man har med andre mennesker, som den her uge vil være præget af det, fordi holder vigtige aftaler, så kommer tiden også til at blive derefter. Jeg kan også se den her svane som metafor, hvis den ligger ude på havet og venter på, at den anden svane skal komme. Om det er en hule eller en svane, det kan så være lige meget. Men den der, lad os bare kalde det en hundsvane, der skal komme. Så handler det om, at den der kærlighed skal mødes, og vi skal til at samarbejde, vi skal gøre noget mere ud af det. Det er ugen. Når jeg bruger det på den måde, så den fysiske verden handler det om at mødes, være sammen, gøre nogle ting, gode ting med hinanden. Og så også den her side af den åndelige del, at tingene kommer ned til os. Der kommer ting til os nu, hvor der kommer endnu mere fart på. Den intuition, sjæle, afdøde, som det også bliver kaldt, vil komme igennem til os. De vil komme og sige, hej, vi er her endnu, og vi er der for dig, og sådan, de vil hjælpe dig og støtte dig. Så det er også en god idé lige at bede om den der hjælp, når du føler sådan, nu har jeg lige brug for lidt viden, lidt indsigt, og så måske bede om, at det kommer til dig, men også måske, hvis det er sjæle, du ikke har været i kontakt med længe, og som er gået over på den anden side, som du tænker, nu kunne det være hyggeligt nok lige at mødes, eller bare lige få en besked. Og der er der noget med, gør det, at du skriver navnet på et stykke papir og ligger på dit natbord, og så inden du ligger dig til at sove, så tænker tanken, om du ikke vil komme til stede ved dig, eller de ikke vil komme til stede ved dig, hedder det ikke. Så det er en energi, hvor der ligger meget, men også vores åndelige hjælper vil komme til stede ved os. Og der vil vi jo opleve sådan den der healing, at vi kan få den hjælp, vi kan få den healing til vores krop, vi kan få den healing, så kroppen kommer i fysisk og psykisk balance. Og det er ret vigtigt, fordi det har været så turbulent her i et stykke tid, så at få den der indre ro, den dybde. Men også det er, hvis du skal ud i nye ting, nye arbejdsting, nye arbejdsopgaver, så er ugen også god for dig at springe ud i det, men gør det sådan, at du tager det stille og roligt, ligesom svanen, der svømmer ud på vandet der, og venter på, at den anden part kommer. Og den anden part kommer, man kan sige, når vi når hen omkring torsdag i den her uge, så vil I opleve sådan, så kommer der nogle partnere ind, og det vil jo sikkert være, nogen vi skal giftes med, eller kærlighedspartnere, nogen vi skal dyrke noget som helst uartigt med. Men det kan være bare venner, der træder ind, sjælevenner, der lige pludselig kommer forbi, tvillingesjæle, der kommer forbi vores dør og siger, hej, hvordan går det? Og det kan være, når vi går ned i supermarkedet, det kan være, hvis vi går en tur i skoven, eller man er ude og køre en tur, eller hvad der sker, så møder man nogen, hvor man siger, hey, det kan være, du går ind i byen, så sidder der en eller anden person på en café, du får lyst til at hilse på, så gør det. Lyt til den energi, der ligger i dit hjerte. Og det vil også sige, at den her intuition, som er ved at forvandle sig nu, med den nye tid, vi er gået ind i,
at den ligger på hjertet, som jeg også sagde sidst, og det vil sige, at flere og flere bliver åbne i det her hjertecenter og får mere og mere energi i overskud til at give til andre og give mere af sig selv og også kunne modtage mere. Og det handler om, det er at kunne modtage energi, når vi møder andre, ikke? Så kunne modtage det, de siger til en, og lytte til det, være åben. Så derfor ligger der også selvfølgelig også nogle bremseklodser først i ugen, hvor man vil komme ud fra forskellige situationer. Det kan være, at man skal ud om morgenen, og cyklen er punkteret, eller bilen bare ikke vil starte, eller andre ting. Så lige noget med at tænke over, jamen, hvad er det lige, jeg skal lytte til? Hvad var det, jeg glemte? Hvad var det, jeg havde så travlt med heroppe, så jeg glemte min egen krop i det? Og det er det her med at lade være med at glemme kroppen, fordi så ryger vi ind i de her ulykker inde i os, hvor man måske lige skvatter ned ad trappen, eller det er så dramatisk, men lige som jeg her den anden morgen, da jeg skulle have kaffe, så får jeg stillet mit krus på bordkanten og skal hente noget kaffe op i min krukke, og så taber jeg det hele, ikke? Altså genialt. Og det er sådan noget, der sker, når man ikke er til stede, og man ikke er med det, man skal sig. Det er, når vi glemmer, er nogle helt andre steder. Det er også der, vi siger, at månetipien taler til en, og det gør den i øjeblikket. Det gælder især kvinder. Den der månetipi vil tale til jer, og det er noget med at lytte til den og være opmærksom på den, fordi der kommer rigtig mange gode tanker og gode idéer og gode følelser igennem. Så der er en rigtig kanon energi, men også en, man skal administrere på en god måde. Så det vil jeg sige til dig, ugen er god for de der ting, men der er også mange nye ting, der er ved at ske. Der er nye tiltag, vi går ind i sommertid for det første, ikke? Men også der, så skal kroppen lige vende sig til den forskel i timen. Mange har det dårligt med det, og nogle har det ikke, og sådan det er forskelligt, hvordan man reagerer på det. Men selvfølgelig har kroppen en reaktion, men jeg står op klokken 7, måske hver morgen, eller klokken 6, jeg står op klokken 5 hver morgen. Men det er jo selvfølgelig, nu skal jeg op klokken, hvad bliver det? Det bliver allerede klokken 4, når jeg er klokken 5, ikke? Så sover en time længere, kan man sige. Det er meget godt, det er slet ikke til at finde ud af det der. Nå, spøj til side. Men det er jo det her, man siger, man stiller havemøblerne ud og stiller dem ind igen og sådan noget. Der er mange måder at gøre det på. Men sommertiden har selvfølgelig også en mening med sig, og det gør, at vi kan komme ud og få noget via lys. Og det er godt at komme ud i det her lys og få noget vital energi. Og der er vi nødt til at bruge bedstefar sol lidt til at få den energi, vi har brug for. Så det er noget med at gå derud, være derude, tage noget varmt tøj på og få noget energi og få noget overskud, så du kan møde sommeren på en god måde. Og nu er det jo lige før det hele snart står i flor. Det kan vi glæde os til. Det bliver nok først, når vi rammer påsken og går over derovre. Men ellers er ugen fantastisk, synes jeg selv, for jeg kan godt lide, når der er oprydning på. Når jeg bruger det her, så er det ikke for at lave dramaer med, at der sker det og det og det, men ændre oprydning. Altså, som jeg har sagt mange gange, det er os, der skal gå i spidsen, der laver de her ting, hvis vi gør vores arbejde. Men den indre oprydning er også i fuld gang, og det vil sige, kigger vi så op på det guddommelige, at vi bliver sat i gang med en masse ting. Det vil sige, det er også ryddet ud af noget gammelt karma, der ligger omkring os. Så der ligger nogle rigtig gode ting der. Så sidder der en person og lytter til mig derude, ved jeg. Og det er en ung pige, og så skal jeg sige til hende, at din mormor står ved siden af, og det er ikke normalt, at gøre sådan noget her. Men hun står ved hende og siger til hende, at hun er mørkhåret, den her unge pige derude, kortklippet. Og jeg skal sige til dig, at den der mormor vil meget gerne i kontakt med dig. Og hun vil vise dig nogle ting, også nogle billeder, og sådan noget, der har været fra du var lille af. Så nu kan vi sige, at vi kan gætte, hvem det er, men det er lige meget, jeg bryder mig ikke om at tale på den her måde ud, men jeg fik at vide, at det skulle jeg gøre til denne her morgen. Så tag imod den energi, der er til dig. Men der er flere af jer, som vil opleve, at der er en dybere kontakt, at der vil blive virkelig nogle sjæle, der vil igennem til dig og sige, hey, vi er her, det går rigtig godt, og sådan, ikke? Og så vil rumfolk træde ind nu her i tiden. Det bliver mere og mere kraftigt, den undgår vi ikke nu. Og det vil sige, at både stjernen Sirius åbner deres energi ned, og det vil man se i sådan en blåviolet farve, der vil komme. Og dem, der ser farver, måske ikke kan ind til en farve ude i rummet eller noget, så er det, fordi den energi er til stede omkring dig. Det vil sige, at det er en meget stærk healing. Og du vil også kunne se, hvis du sidder og kigger på mig her på billedet, hvor du kunne se min aura, den chancerer omkring mig. Og det er den drøm, der kommer på. Vi får mere og mere lov til at åbne mere op. Og så ligger der selvfølgelig en masse energi ud for plejaderne, som også vil komme ind. Og alt det er noget, hvor at vi skal ind og øve os mere i at få kontakt til, hvordan bruger vi energien bedre, hvordan sørger vi for, at vi kan bruge mindre af ting, og vi kan få mere ud af det, vi gør. Så det er noget af det, den her uge handler om. Så nu er jeg jo en rigtig god uge. Nyd den og lad den være fantastisk, og
virkelig sådan nyd den her sommertid. Man skal lige, der går lige, jeg har gerne sådan 3 dage før, så er tingene normale igen. Men jeg nyder også det her at stå tidligt op om morgenen. Det kan jeg godt lide, og især når lyset kommer nu her, så er det dejligt at komme ud og sidde med en kop kaffe og hygge sig og lige vågne på den måde. Det kan jeg lide, men det er jo forskelligt, hvordan vi har det, men det er en af mine tider. Jeg sidder og nyder en cigaret, og så kop kaffe, men det skal også snart ophøre. Altså ikke kaffe med cigaretter. Så en god uge til dig. Ha' det fantastisk. Hej.